Fandme ikke fedt, du gør det her. Du skal ikke snyde mig. Snyde dig, Tobias. Det er jo ikke min ansøgning. Det kan lige så godt have været dem, der har lavet en fejl. Ja, det er jo lige præcis det, vi kan finde ud af. Hold så op med at gribe fat i mig. Undskyld, er Dr. Struensee her? Johan Struensee? Jeg vil spørge. Jeg kommer fra Grev Rantzaus gods med besked fra greven, som beder mig om at komme og tilse ham med det samme. Grev Rantzau. Du er sikker på, at du har fat i den rigtige Struensee? Han sagde, at jeg ikke måtte vende tilbage uden dem. Your phone number? If you guys are breaking up. We're not breaking up, we're getting married. Yes, that sounds like a very good idea. Excuse me? Stop, please leave. Are you kicking me out? Look at you. You don't know what's good for you. I don't know what's good for me. You obviously don't. Out. I really liked you, and I didn't know your name. Out. Godmorgen. Hej. Hvad kan jeg hjælpe med? Det er sådan en brød derovre. Ja. Det derovre. Det der? Ja. Godt valg. Godt valg. Ja. Og mælken også. Ja. Ja. Er det sommerhus? Rigtig meget, ja. Ej, hvor er du heldig. Nej, det er sgu ikke. Jo, jeg står bare her og kigger. Det er altså heller ikke. 35, det kan et brød godt koste. Og mælk? 45? Værsgo. Skal du have en kvittering? Eller jeg kan sgu ikke lave en kvittering. Hvis det er meget nødvendigt, så kan jeg skrive en. Det er så fint. Jeg skal bare have penge tilbage. Så. Har jeg givet dig penge tilbage? Jeg har ikke fået penge tilbage. Du blev færdig 45. Så skal du have 55 igen. Der var en 5'er der, og det var en 50, og så passer pengene. Ja. Så Jamen, ha' det godt. i lige måde. Med brødet. Med brødet, ja.